Så skal vi se det, mine damer og herrer. Jeg plejer at have en nummerpige, og jeg har en nummermand, der skal læse jeres navne op. Så Niels, vil du ikke komme op og sørge for, at mikrofonen er tændt og passer til din høje højde også? Det, der skal ske nu, det er, at jeg læser lægeløftet op lige om et øjeblik. Det hører I så alle sammen på, og så kommer jeg op en efter en og skriver under og giver mig håndtryk, og derefter så er I, som Simon sagde, officielt læger. Så I skal op og stå alle sammen. Lægerne. De kommende læger, eller hvad skal jeg sige. I andre, I bliver siddende. Så jeg læser lægeløftet op, og det består som sagt af fire ting, I skal lytte meget, meget vigtigt og godt efter. Og så tager vi praktikaliteterne bagefter. Vi starter nu. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fag erhvervet kundskaber, aflægger jeg herved det løfte til vis opfyldelse, jeg end ydermere ved håndtrækning har forpligtet mig, at jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedse skal lade det være mig magtpålæggende at, og så kommer de fire ting, efter bedste skønnet at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfundets og mine medmenneskers gavn, at jeg stedse vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige uden persons anseelse, at jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad i min egenskab som læge har erfaret, og slutligt, at jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvidet, og i øvrigt gøre mig bekendt med og nøje efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Så I skal bruge det, I har lært. I skal behandle folk lige uafhængig af, om de er høje eller lave, eller rige eller fattige. I skal have tavshedspligt, og I skal stedse gøre jer dygtigere. Så må alle på nær første række sætte jer ned, for det tror jeg, der er nogen, der besvimer nemlig. Og den første, vi beder komme op, og den første læge, det bliver så Jens Hammer Adamsen. Og så bliver det ejeren Samdén Alkole. Lind Charlotte Andelius. Sigrid Mathilde Andersen. Astrid Gulli Madeline Andersen. Kim Dennis Andersen. Jeg glemte Markus, det er rigtig undskyld. Benjamin Assenfeldt Arlander. Johanna Christine Vøldike Avnsborg. Andrine Forsen Bakke. Mette Svane Bæk. Leila Louise Benhassen. Vibe Munk Bertelsen. Katrine Bjørnshave. Mathias Lindgren Bog. Peter Colin Brads Thomsen. Christian Bus.
Lisbeth Lydiksen Christensen. Sara Sletten Christensen. Thomas Christensen. Henriette Brink Christiansen. Signe Christiansen. Øni Dam. Dumpet. Altså mig. Tobias Danvel. I orden. Tillykke. Lotte Høj Donnelly. Donnelly. Tillykke. Andreas Kirsch Dyrkær. Stort tillykke. Siri Tokvam Eriksen. Sandra Grosvik Fæller. Og Christine Petri Fode. Helga Lilian Gudmundsdottir. Victoria Anna Margareta Gundmalm. Andreas Gyllenkerne. Der står Anders. Det var to. Det er godt, vi rækker sammen lidt. Helga H. Lillevang. Sara Vesterhal. Lise Hangård. Eva Grønkær Hansen. Pernille Libak Hansen. Pernille Oversø Hansen. Simon Bøgel Hansen. Tommy Hansen. Gabriella Therese Harjula. Martin Harpsø. Tillykke.
Mads Engel Haugbær. Laura Leine Herborg. Søren Hoberg. Torben Hoffmann. Mikkel Vass. Hatish Isik. Thomas Tax Jacobsen. Henriette Jensen. Julie Nerup Jensen. Michael Winkel Jensen. Rasmus Jensen. Rasmus Møller Jeppesen. Heidi Henriette Nibur Johansen. Sissel Jacobsen Juhl. Katarine Burke Jørgensen. Benjamin Skov Kås Hansen. Sveina Bjørk Karlstottir. Lotte Winter Kiefer. Peter Kortbæk Bertelsen. Mads Harbo Christensen. Johannes Søgaard Krog. Lisa Maria Krog. Imra Kulinovic. Karl Ole Køhler. Camilla Miriam Holmbo Larsson. Marie Dam Lauritsen.
Rasmus Wiernfeldt Laursen. Maria Skøt Lindgren. Anne Lindvig. Jonas Krøldrup Junggren. Annette Svare Lund. Mette Normand Lund. Ainu Katarina Luma. Johanne Marie Lyne. Satsida Mimovic. Barbara Mildal. Pavel Majer. Utrin Morina. Tibaut Johan Mørk. Jesper Lyngdorf. Anders Klitgaard Nielsen. Camilla Nielsen. Cecilia Dueholm Nielsen. Støttegruppe der. Jenny Jonsdottir Nielsen. Lise Haubjerg Nielsen. Pernille Brock Nielsen. Rikke Nielsen. Tine Jepsen Nielsen. Troels Munk Nielsen. Hanna Charlotte Louise Nielsen. Johanna Birgitta Nielsen. Maja Valdeland Normand. Jenny Mathilda Olsson.
Ane Mathilde Petersen. Maria Bolter Petersen. Marie Christine Jessen Petersen. Marie Louise Hesselbjerg Petersen. Nina Marie Brix Petersen. Lashan Perinpam. Det bliver værre. Madura Perinpana Jakam. Det er fint. Ja, hun er sød. Og så er det Soren Presbaha. Christina Kjærgaard Rasmussen. Simon Ladefod Rasmussen. Maria Jensen Rytter. Katrine Skov Sandgaard. Astrid Blikker Schelte. Savik, Karin Linnea Karolina Schrøder. Jakob Gammelgaard Schultz. Sofie Charlotte Seidenfaden. Eli Alexandra Sellen. Sara Bjørk Sigur Gisladottir. Dennis Fristrup Simonsen. Lotte Severin Skeldal. Mette Tidemand Skipper. Tasha Skovsted. Henrik Solli. Christian Stær. Cecilie Juhl Sørensen. Lars Ole Harlev Sørensen.
Louise Kolding Sørensen. Marie Mogård Sørensen. Mette Holberg Sørensen. Rune Stevnhøj Sørensen. Torgild Terkelsen. Axel Bjarke Korsgaard Thomsen. Kenneth Thomsen. Rikke Flor Thunold. Andreas Kakulidis Toft. Christian Lillelund Toftegård. Maria Pavinen Ullersted. Skarp. Line Mauritsen Underbær. Og så er det Thomas Lykke Vetfald. Ann Ilona Wermelin. Mads Dam Vildbred. Thomas Vasilevski. Simon Skovsted Yde. Alev Yildiz. Anna Gudrun Juliane Sikkert. Louise Sink. Mette Heis Ørndrup. Ja, så siger jeg. Det er mig, der styrer festen her. Allerførst tak til professor Ulbjerg for at bære os næsten meget sikkert igennem det her. Det er rigtig, rigtig godt. Det, der plejer at ske nu, det er, at dem, der lige er blevet lærer, de bliver siddende, og alle vi andre, vi rejser os op og giver dem et ordentligt bifald. Op og stå. Okay.